ringer meget. Ja, hallo? Du bruger dygtig mand. Der er jo tømmer. Hallo? Ja, Musa. Nej, jeg er ikke fra Mand Kommune. Sig, jeg ringer til dig. Nej, jeg tror, det er helt forkert. Ikke forstår det, men manden siger, at jeg snakker med dig angående med tømmer. Angående hvad? Angående lave tømmer. Du hedder John? Ja. Ikke forstår det. Nej, jeg forstår heller ikke, hvad det er, du vil. Hvem du er. Det er Musa fra Afghanistan. Vil du fiske med mig, eller hvad? Hej. Jeg skulle snakke med dig angående tømmerarbejde. Nu på.